go. Ja. Vi har... der er noget, jeg skal sige. Det var ikke... hold nu kæft, Lukas. Vi har ikke spillet færre. Der har vi sgu til den... vi har taget doping. Vi har taget så... For satan, vi har taget meget doping, Mikkel. Ja, Vi har taget så meget doping. Vi kommer til 8. i Høvdingbold. Vi er fandme ked af det. Der var vi så ud. Men der vil vi gerne sige undskyld til... Hvem er det, vi gerne sige undskyld til? Jeg tror, det er første D. Vi vil gerne sige undskyld til første D. Ja. Vi har snydt. Første D, vi har taget doping. Vi har taget så meget doping. Masser af doping. Jeg kan ikke få rejsning. Jeg har taget så meget doping. Det er ikke godt. Det er ikke... der er vist... Ja. Og vi er fandme ked af det, altså. Både på holdet og sponsorens vegne og... alle dem, der Især på sponsorens vegne. Ja, sponsorens vegne. Tak Superhuset. Jeg troede på os hele vejen. Ja. Det var ikke fair for sporten. Det er lidt synd, når man får lidt gratis pølsehår, men så er der dumt. Ja. Og saftvand. Ja. Der er vi... en skændsel for cykelsporten. Og Høvdingbolden også. Sporten. Det er dårligt. Det har ikke det. Nej. Vi kan... Jeg har ikke mere at sige. Det har jeg ikke.